En anden måde, man også kan skrive isotoperne på, det er, at vi skriver dem lidt anderledes end før nu. Åh, nej. Ja, jeg skal lige have min... Der. Ah, sådan en. Okay, så. Hvis jeg har helium igen, ikke? H. E. Helium. Først skriver vi den bagefter. Nu skriver vi foran. Det her, det er helium 3. Men... Og det, vi havde før, ikke? Det var helium 4. Men, fordi at helium, det vil altid have to protoner. Hvorfor skriver vi så antallet af protoner? På samme måde, så ved vi, at kulstof 14, det kan vi skrive sådan her. 14, 6. Men kulstof vil altid have 6 protoner. Så... Der er i virkeligheden ikke nogen grund til at skrive det. Så en anden måde, man kan skrive det på, det er også ved at man kan simpelthen vælge at slette protonerne, og så skriver man i stedet for bare helium 3, helium 4 og kulstof 14 eller og da rimdos. Da skriver jeg mig. Ja, kulstof 12. Ja. Så, jeres opgave kommer nu til at gå ud på, at jeg laver nogle fede tegninger til jer. Sådan lidt i retning af det her. Bam, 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 bam. Der er en plus. Der er en neutral. Der er et enkelt elektron. Bam. Og der kører den sådan her. Psh, rundt. Og så skal I regne ud ved at kigge på det periodiske system. Hvad er det her for et atom? Ja, nu skal jeg nok lige skrive, at det her det er H for hydrogen, for det er et hydrogen. Og så er det 2, fordi der er to ting derinde i. Ja, så det bliver den eneste type opgave. Og den anden type opgave, det er, at jeg kommer til at spørge jer. Og det her HE5, hvordan skal det tegnes? Og så forventer jeg, at I laver en smuk, smuk tegning af det. Det skal siges, at I kan nok godt huske, at når vi har mange elektroner, ikke? Jamen, i den inderste skal her, så kan der være 2 elektroner. Bagefter det, i den næste skal, der kan der være 8 elektroner. Og næste skal kan være 16 elektroner. Der står i det periodiske system, hvor mange elektroner der er i hver skal. Men I skal huske at tegne dem ind i de rigtige skaller. Der skal nok være nogle tegninger, jeg laver, som I kan se efter. Yes, og jeg nåede lige at lægge kameraet fra mig, og så gik det op for mig, at jeg havde lavet en fejl. Helium 4 skrives ikke sådan der. Vi skal bytte om. På totallet. Protonerne for neden. Hvor mange ting, der er der inde i foroven. Ah, ja. Ba-ba-bam. Frederik tegner og fortæller. Så. Når vi tegner atomer, så tegner vi dem sådan her. Bum-bum-bum. Bum-bum-bum. Det her, det er et proton. I kan se det. Fordi det er stort, og det er positivt ladet. Det her, det er et neutron. Det er stort, og det er neutralt. Lad os se. Bum, bum, bum. Bum, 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 bum. Så, to protoner. To protoner, to neutroner. Og så tegner vi også lige et elektron der, og et elektron der. Bam, bam. Og det flyver rundt sådan her omkring atomkernen. Det er ikke sådan, at det helt gør det i virkeligheden. I virkeligheden flyver de sådan anden mulige afstanden fra, og ikke sådan en pæn cirkel, men når vi tegner det, så tegner vi det sådan her.
Okay. Grunden til, at elektronen bliver omkring atomkernen, at elektroner bevæger sig mega hurtigt, med over 90% af lysets hastighed. Men de bliver ved atomet, fordi at protonerne er positive, og elektronerne er negative, og de tiltrækker der for hinanden. Når vi regner på atomvægte, så protonerne, de vejer en unit. Neutronerne vejer cirka en unit. Og vi regner ikke rigtig protonerne med. De vejer sådan cirka en tusindedel af en unit. Så det er så let. Så et stof som det her, det vil vi så sige, det har vægten 1, 2, 3, 4. 4 units. Godt. Så, når vi skal finde ud af, hvad er det her egentlig for et stof? Er det jern? Er det uran? Er det kobber? Jamen, så tæller vi protonerne. Det er nemlig sådan, at hvordan et stof reagerer kemisk, det kan I nok huske, det er, hvilke bindingstyper den laver. Og bindingstyperne bliver afgjort af elektronerne. Antallet af elektroner, du har, bliver afgjort af protonerne. Derfor så er det protonerne, der afgør, hvad det er for et stof. Hvorfor er det ikke elektronerne, der afgør det, tænker I? Jo, det er fordi, at hvis vi for eksempel har en ionbinding, så har man jo smidt nogle elektroner afsted, så elektronerne ændrer sig hele tiden. Derfor er det protonerne, vi går efter. To protoner, det kan I slå op i et periodiske system. Hvilket stof er nummer to? Det er helium. Det kan vi også skrive som He. Og så tænker vi på, jamen, der kunne være forskellige antal af protoner herinde. Altså, ikke protoner, men forskellige antal neutroner. Nu har jeg tegnet en med to, men der kunne også godt have været tre, eller fire, eller fem neutroner. Så det her, nu er der to neutroner, så der er fire i det hele. Så er det H, helium, 4. Yes,